Pløjning. I gamle dage brugte man køer som drivkraft til at trække ploven med. Det kunne tage mange timer, da man kun kunne pløje 2 baner ad gangen. Man kunne også bruge heste til at trække ploven. Med sol og vand, pløjning, gødning, såning, og slid og slæver mange mand. Sol og vand, og først og fremmest slid og slæver mange mand. Senere kom der traktorer til at trække ploven. Man kunne derefter klare arbejdet nemmere og hurtigere, samt man kunne bruge tungere og større plove. I dag har traktorerne mange kræfter, og man kan nu også sætte en rive på til at klargøre marken til såning. Plovene er i dag også blevet meget større. Såning. Når man skulle så, var man nødt til at trække en slags pose over skuldrene og tage frøene op med hånden og selv sprede dem ud over hele marken. Det kunne også tage meget lang tid. Og hjertens gode glad for mad og middagslur. I dag har vi specielle såmaskiner trukket efter traktorer, som spreder frøene jævnt ud over marken. Man kan også spare en masse arbejde ved disse maskiner. Danskernes kultur er ingen Høsten. Når høsten skulle i gang, mødtes mændene fra nabogårdene og hjalp hinanden med at høste marken ved hjælp af en le. Derefter skulle de samle det hele og hjem og tærske kornet. Igen blev traktoren en stor hjælp for høsten også. Der blev opfundet en samlemaskine, så man slap for at samle alt sammen, efter marken var blevet meget. Man behøvede kun at være 2 til arbejdet. Senere hen blev mejetærskeren opfundet, hvoraf man blev fri for at tærske kornet efter høsten. Og det hele bliver samlet i en lang linje efter maskinen. I dag er mejetærskerne blevet større, bedre og hurtigere. Gødning. I gamle dage brugte landmændene køernes afføring som gødning til marken. De lod dem stå ude på marken og græsse hele dagen, men der var selvfølgelig mange steder, som ikke blev gødet. I dag har man gødemaskiner også trukket af traktorer, som spreder gylde jævnt ud over marken. Derved sparer man meget tid, også ved at alt korn bliver klart på samme tid. Malkning. Helt tilbage i tiden skulle man sidde og hive i koens yver over en spand. Der er senere opfundet maskiner, hvor man skulle dreje på en pumpe, som sugede mælken ud af yveret. I dag bruger man maskiner med 4 rør, som man sætter på koens yver. De suger ved hjælp af en kompressor mælken op i en tank, som kan rumme mange liter. Opbevaring af mælken. I gamle dage, når man skulle opbevare mælken, brugte man små mælketønder, som kunne rumme ca. 20-30 liter. De var også svære at slippe rundt på. I dag har vi store containere, der kan rumme over 2.000 liter og som køler mælken. Slut.